købt et genopladeligt batteri-rack, hvor der er tre batterier, som hele tiden kan genoplades. Det er første gang, vi har haft behov for at bruge det, men det får han lige en ekstra hånd for. Det synes jeg. Nu kommer en sang, der hedder Sku Akar, hvis man vand flyder. Luften fylder mine lommer. Luften